Hvad vi laver, når vi keder os. Jeg har en idé til, hvad vi skal tegne. Det har jeg ikke. Prøv at se her. Ej, det har jeg faktisk også. Prøv lige at se her. Ej, nu tegnede jeg også. Her. Jeg kan tegne, og jeg ved det. Jeg har også tegnet en anden tegn. Jeg har tegnet den her. Så har jeg tegnet den her. Den er bare smuk. Ekstremt smuk. Vi er bare gode til at tegne. Altså, hvad? Ej, så er det sjovt. Vi kan ikke finde noget af at tegne. Og vi ved det. Men vi kan godt lide at tegne. Men vi kan ikke tegne. Lige meget. Køb bare en ny. Babytegning! Sådan. Bliv endnu pænere. Prøv at se min farve. Så gør vi 1, 2, 3, nu. Fuck, du snyder! Nej, helt ærligt. Du gør. Prøv lige at se det. Fuck, det er snyd, det der. Ja. Nu fik du mig til at køre galt. Ja, det er sgu da klart. Når du snyder, så har jeg også lov til det der. Fuck laver du? Jeg gider ikke mere. Jeg gider simpelthen ikke.